Exploring Echo Studio, en omfattende gennemgang og analyse af dets styrker og svagheder. Vores rejse i dag tager os med ind i verden af Echo-enheder, specifikt Echo Studio. Kendt for sin high fidelity lyd og Alexa-funktioner, er Echo Studio et vidunder i sin klasse. I kulmål højttaler og smart assistent, Echo Studio er designet til dem, der værdsætter lyd. Det er en betydelig enhed, der kan prale af 5 højtlydende højttalere til fordybende lyd. Den har rumtilpasningsteknologi, hvilket betyder, at den kan optimere sin lyd til rummets akustik. Men det handler ikke kun om lyden. Studiet er en smudge cookie, takket være Alexa. Enheden kan afspille musik, besvare spørgsmål, indstille alarmer og styre kompatible smart home-enheder. Det er som at have en personlig assistent, der også diskjockey er. Alligevel, selv med alle disse funktioner, bevarer Echo Studio et slankt og moderne design. Den smelter ubesværet ind i enhver indstilling og bliver et lydmæssigt midtpunkt, der ikke stjæler rampelyset fra din indretning. Dens æstetiske appel er i sig selv et stort salgsargument. Enheden tilbyder problemfri integration med Amazon Music HD, hvilket giver brugerne mulighed for at opleve musik, som kunstnerne havde til hensigt. Det er dog ikke kun til Amazon Music. Echo Studio understøtter en række andre streamingtjenester, hvilket udvider rækkevidden til et bredere publikum. Hvor imponerende studiet end er det ikke uden det særheder. En potentiel ulempe er dens størrelse. Den er større end de fleste smarte højttalere og passer ikke nemt på en overfyldt hylde. Dem med begrænset plads kan finde det lidt besværligt. Et andet punkt at overveje er, at for fuldt ud at nyde Echo Studio-oplevelsen, kan brugere have brug for et abonnement på Amazon Music HD. Mens den understøtter andre tjenester, er dens funktionalitet bedst optimeret med Amazons egen musiktjeneste. Afslutningsvis er Echo Studio mere end bare en højttaler. Det er en oplevelse. Det er for dem, der værdsætter lyd af høj kvalitet, problemfri smart assistent-integration og slank design. Det handler om at genskabe lyden af en live-koncert lige i din stue. Potentielle købere bør dog overveje enhedens størrelse og mulige ekstra omkostninger til abonnementer, før de træffer en beslutning. Echo Studio er en kvalitetsenhed, men som med al teknologi er det afgørende at afveje fordele og ulemper, før du køber.